Flykatastrofer sender os fuldstændig ud af kurs, men det er altså stadigvæk mere sikkert at flyve, end det er at både cykle og køre bil. Flyulykker skræmmer os fra vid og sans. De piloter, der redder en kritisk situation, hyldes som helte, og man bruger ord som mirakler. Men det er ikke mirakler, der er på spil. Det er supermoderne teknologi. Teknologi, der i den grad hjælper piloterne på deres tur i luftrummet. Men imens så flyver autopiloten for os og sørger for, at vi kommer helt ned til banen og lander faktisk i et vejr, der er så dårligt, at vi ikke kan se banen. Og så er der dem, der står klar, hvis uheldet alligevel skulle være ude. Jeg ved, at de fleste af jer har hørt det før. Statistisk set, så er det farligere både at cykle og køre bil, end det er at flyve. Det er det blandt andet på grund af teknologien. Sådan et fly som den her Airbus 321 er så spækket med teknologi, at den næsten kunne flyve af sig selv. Men betyder det så virkelig, at vi kan undvære piloterne? Det er trods alt dem, der redder os, når nu teknologien den svigter og katastroferne lurer, som her. Cactus 1539 hit bird turning back towards LaGuardia. We may end up in the Hudson. Så sidder vi her i cockpittet på en Airbus 321. Det her, det er kaptajn Michael Gilberg og styrmand Jan Dissing. Og vi skal tur retur til Paris for at tale om flykatastrofer. En af de første ting, der sker, det er, at vi ikke rykker os ud af flækken. Det gør man nemlig ikke, før man har fået et go fra flyvelederne op i kontroltårnet, og det er der rigtig god grund til. For langt de fleste flyulykker sker på lufthavnens område. Verdenshistoriens største ulykke, en kollision mellem to jumbojets i lufthavnen på Tenerife, skyldes, at piloten på det ene fly startede uden tilladelse fra flyvelederne og brassede ind i et andet fly, der netop var landet. Og så var der Linate-ulykken i Milano, hvor et SAS-fly kolliderede med et mindre fly på afveje. Og 118 mennesker omkom. Ulykken skyldes en kombination af tæt tåge og fejlagtig kommunikation fra flyvelederne i det underbemandede kontroltårn. Fra det 70 meter høje kontroltårn dirigeres trafikken i kontrolzonen, området i og umiddelbart omkring Københavns Lufthavn. Her er teknikken spritny, og der er alt andet end underbemandet. Afhængig af trafiktætheden og tiden på døgnet, er der mellem 4 og 13 par meget opmærksomme øjne og ører på vagt i de to øverste etager i tårnet. Midland 606, vi har anbefalt en ATR line-up, og en vejsætter for line-up. Altså, jeg sidder som startflyvleder, det vil sige, at jeg starter de flyver, der skal startes i Kastrup. Og ved siden af mig, der sidder en landingsflyvleder, som er Marinus, og alle de flyver, der kommer ind og skal lande i København, dem sidder Marinus og lander på den parallelle bane af, af den, som jeg sidder med. Og så har vi en ground-siddende, og der sidder Sten. Det siger, alle de flyver, der skal fra gate og ud til start, dem skifter Sten til mig. Og de flyver, som lander og skal til gate, det bliver skiftet fra landingsflyvelederen, som sidder ved siden af her, og over til Sten. Vi har sådan et vågent øje med hinanden, og vi er alle sammen uddannet til det samme, så hele tiden lytter man lidt efter, hvad der sker, og er der noget, der er unormalt, så spidser man ører om, hvad der sker over de andre. Kæmper 7A2 line up, runway 04 right. Det primære hjælpemiddel, vi har, det er selvfølgelig at kigge ud af vinduet. Det er den nemmeste måde, vi orienterer os på. Hvis vi ikke kan kigge ud af vinduet, hvis vejret er dårligt, så bruger vi ground-radaren, kombineret med radaren for luftfartøjer, som er i luften. Så når flyene forsvinder i tågen, kan flyvelederne stadig følge med. Og på den her vil jeg kunne konstatere, hvilken højde flyveren er i, og om han er begyndt at dreje.
Og på den måde kan jeg så finde ud af, hvordan skal jeg starte de næste flyver. Hvis man har en langsom startende flyver med en hurtig flyver bagefter, så skal man restriktere flyveren bagefter. Så, og det gør man så ved hjælp af det. Men hvis det er godt vejr, solen skinner, og man kan kigge ud, så vil jeg meget hurtigt kunne konstatere ud af vinduet, at flyveren er påbegyndt at dreje, og så kan man starte den næste. Vi kan køre relativt meget trafik, selvom det er dårligt vejr, og sigtbarheden er meget, meget lav. Jeg har lige startet en lot, der skal til Polen, som kører ned af banen her. Og jeg har så givet ham lov til at starte, det markerer så på den elektroniske strip. Sådan så jeg hurtigt vil kunne se, at hallo, skal jeg drive 1245. Jeg vil hurtigt kunne se, at når jeg lige kigger tilbage på mit bogholderi her, at der har faktisk den her flyver lov til at starte. Nu er han så i luften derude på skærmen her, så flytter han fra at køre på banen til ned at være i luften. Umiddelbart derefter dukker han op på radarskærmen for luftfartøj, der er i luften. Skal der være 1245, wind 100 degrees, 1 to knots, 0 for right, take off. 0 for right, take off, skal det 1245. Grunden til, at flyvelederne kan kende forskel på de mange fly på radarskærmene, skyldes, at der i alle fly findes en transponder. Transponderen er en radiosender, der aktiveres, når flyet rammes af radiobølger fra en radar. Herefter udsender transponderen sit svar. Et radiosignal, der indeholder oplysninger om flyets identitet, højde og hastighed. Informationerne kan nu ses sammen med den lille prik på radarskærmen. Flyvelederne og piloterne i andre fly kan nu helt præcis se, hvor det enkelte fly er henne, både når det er på jorden og i luften. Ja, yeah, ground, så er brakes off, ready bus. Så triller vi lige så stille derudad, og sammen med de cirka 720 start og landinger, der er her i Kastrup Lufthavn, så er der faktisk rigtig mange fly i luften efterhånden. Det mødtes jeg med formanden for Pilotforeningen, Mogens Holgaard, til en lille snak om tidligere i dag. Og Mogens, udover at være formand for Pilotforeningen, så er du også selv en meget erfaren pilot, både med F-16 og Starfighter og Jumbo Jets osv. Når vi nu ser fra kontroltårnet, at de har så travlt på deres skærme, og vi kan se her fra flyvergrillen, at det ene fly efter det andet både lander og letter, er der så ikke ved at være fuldstændig optaget i vores luftrum? Altså har vi ikke noget max? Det kan virke sådan, det tror jeg ikke. Jeg tror, at vi bliver drevet frem af kravene, udviklingen. Det er således, at hvis du kigger tilbage, så har lufttrafikken næsten været fordoblet med sekvenser på hver 10-12 år, simpelthen fordi folk vil rejse mere. Og det stiller så igen krav om, at man forbedrer teknologien bag. Og det gør, at du kan sætte marginalerne ned, adskillelsen mellem flyene, og det er det, der sker løbende. Og man har gjort det med lidt af et kvantespring for ikke så mange år siden i europæisk luftrum, hvor vi nu flyver med adskillelse helt ned til 1000 fod mellem flyene, når de flyver ned gennem Europa. Så jeg tror, du vil se stadigvæk, udviklingen kræver og driver teknologien fremad, så du kan flyve sikkert med mindre marginaler, fordi du får bedre systemer til at adskille flyene. Så har vi fået lov til at tage afsted, og det er sådan med flyvning, at de fleste ulykker de sker faktisk i forbindelse med start og landing. Det gør det, fordi der er så meget trafik i lufthavnene, og så fordi, at hvis der sker noget i lav højde, så skal man virkelig reagere hurtigt. Og så er der jo også det her, som vi så med nødlanding i Hudson River i New York, at man kan også komme i karambolage med fugle for eksempel i lav højde. Og så er der også lige vejret. Og for eksempel så er det drønkoldt i dag, og flyet her har stået ude hele natten, så nu skal lige aflyses. Den 27. december 1991 nødlandede et MD-80 fly fra SAS kort efter starten fra lufthavnen i Arlanda. Begge jetmotorer satte ud, da is på vingerne rev sig løs og blev suget ind i motorerne. Årsagen var utilstrækkelig afisning af flyet inden start. Selvom flyet blev reddet i 3 stykker, overlevede alle ombord. Når temperaturen falder til frysepunktet eller derunder, fjerner man is og sne fra flyenes vinger og krop ved at spule med 80 grader varmt vand med glykol. Og selvom man bruger store maskiner, de såkaldte elefanter, til afisningen, er det en besværlig, dyr
og miljøskadelig proces. På en normal vinter bruges der i Kastrup Lufthavn næsten 600.000 liter glykol til afisning af fly. Men i fremtiden er der måske en løsning, der gør, at flyene slet ikke skal afises. Zoologen Hans Ramløv fra Roskilde Universitet forsker i antifryseproteiner. Så tager jeg nettet op. Nu er det lidt spændende. Se, hvad vi har fået. Antifryseproteiner er en gruppe proteiner, som kan genkende isoverflader. Så kan de binde sig, så binder de sig til dem, når de har genkendt dem, og så hæmmer de iskrystallernes vækst. Yes. Ja, ja, ja. We need another bucket. Der er fisk der. Fisk, fisk. Antifryseproteinerne findes for eksempel i insekter og fisk. Det er bare helt perfekt. Og proteinerne gør det for eksempel muligt for fisk at opholde sig i underafkølet saltvand uden at fryse til is og dø. Det er nogle relativt små proteiner, som kan genkende og binde sig til isoverflader. Og når de er bundet til isoverfladen, så hæmmer de til en vis grad isoverfladens vækst. Så i fremtiden vil antifryseproteiner, blandt andet dem, der blev indsamlet på Galatea 3-ekspeditionen, måske kunne fremstilles industrielt og blandes i en isafvisende maling til brug på vindmøllevinger og flyvemaskiner. Hvor højt er vi oppe nu? Nu er vi oppe i 36.000 fod. Og hvor meget svarer det til i kilometer? Det svarer til cirka 11 kilometer. Okay. Og du ville faktisk ikke tale med os, før du var over 10.000 fod. Hvordan kan det være? Det hænger sammen med, at vi har nogle procedurer, som gør, at vi under 10.000 fod, der skal vi koncentrere os 100% om at flyve flyvemaskinen og følge de procedurer, som vi har imellem os piloterne. Når du kommer over 10.000 fod, så kan du så sætte den på autopilot? Vi kan faktisk sætte den på autopilot i ganske lav højde, men normalt, hvis det er så dejligt vejr, som det er i dag, så vil vi gerne flyve lidt selv og nyde flyvningen på vej ud. Men ellers så kan vi sætte den på allerede i omkring 30-40 meters højde. 30-40 meters højde? Ja. Hvor lang tid kan I så flyve på autopilot? Ja, det her fly, det kan flyve så lang tid, så vi først tager flyveren, når den næsten holder stille på banen. Det vil sige, at vi kan sætte den til at lave alt på vej ned til landing. Sørg for, at flyveren lander smukt og pænt i meget dårligt vejr, og så tager vi den som sagt først, når flyet holder næsten helt stille på banen. Så man kan altså ikke bare overtage styringen og lave lidt cowboyflyvning. Faktisk så er de her ruteflyvninger nærmest minutiøst planlagt i forvejen. Og det er der rigtig god grund til. Det er nemlig et kæmpestort logistisk arbejde at få de her flyveplaner til at passe sammen og sikre sig på den måde, at flyene ikke kolliderer.